lavet en kilt i Skotland. Så jeg har sådan en rigtig kiltmærke. Så det var meget stof, der skulle bruges. Fordi det er jo sådan noget, det ligger jo i lag. Ja. Så havde vi den her på, så jeg havde på, da jeg så Edinburgh Tattoo. Jeg har godt lavet en oplevelse at sidde op. Du var oppe på nogle af 70. række og kiggede lige ned i på pladsen. Den er bare stor, den plads, der har tattoo på. Ja, åbne. Og i halvmæssigt, jamen det må jeg så sige, det passer nogenlunde på de der fra træerne her, og det er ned til den anden ende. Det synes jeg, at den her tør, hvor stallen er, ikke? Man ser det på fjernsynet. Jeg synes, at det bedste ved det er, når det er, at dem fra Schweiz og Østrig, dem der spiller forskellige takter, der står i strid med trommer. Og så er den igen. Det skulle ikke være nødvendigt at skulle lave de her opkald. Nu er det svenskerne, der skal høre efter. En sort Hyundai i30CW med registreringsnummer LBZ523. Altså en svensk registreret svart Hyundai i en model, der hedder i30CW. Nummerpladen er LBZ523. Ejeren af denne bil bedes gå til bilen med det samme. Og vi har endnu et opkald med hund i bilen. Det er en dansker, så nu er det danskerne, der flyver efter. Det drejer sig om en sølvgrå Toyota Land Cruiser med registreringsnummer FA93343. Der sidder en bokser. Nej. Vær venlig at gå til bilen og hunden. Det er det samme. Altså, det er stemt nok nogle gange at komme til at drikke vand, når man ikke er det hjemme. Den sidste her, det var altså en sølvgrå Toyota Land Cruiser. Registreringsnummer FA93343. Der sidder en bokser. Så vær sød og gå til bilen med det samme.